Tabellen viser vælgernes politiske dagsorden ved folketingsvalget i 2015, og vi kan se alle partierne samler med til sidste folketingsvalg. Sundhedspolitik er noget, de fleste partier går op i, da vælgerne går meget op i, at man skal kunne gå til lægen uden at betale selv, da sundhedsvæsenet er noget af det dyreste i de fleste lande. Men kigger vi på Liberale Alliance, spiller de meget på, at enhver er deres egen lykkesmed. Okay, så går de også op i miljø og klima. Alle de røde partier gør i hvert fald. De går meget op i det. Altså det er også de alternative. Det er så alle de partier, som vil have skat op. Fordi de tænker på bæredygtige ting, så vi kan gennemføre det videre til de næste generationer. I stedet for de andre partier, som tænker på deres egen lykkesmed. Ja, og kigger vi på EU, så kan man tydeligt se, at et parti som Dansk Folkeparti er det største. Og hvorfor man det? Det er, at de har opdaget, at vælgerne vil ud af EU, og de bruger dermed fordelingspolitik til ligesom at tiltrække flere vælgere. Dansk Folkeparti har netop på grund af EU og nogle andre grunde hævet flere mandater hjem end før, da vælgerne ikke forstår, hvorfor vi skal give suverænitet til EU, når vi kan bestemme det hele selv i Danmark og lave vores egen lov på området. Så dermed kan vi se i tabellen,